Goddag og velkommen til Brætspilsklubben. I Brætspilsklubben der introducerer jeg forskellige brætspil. Navnet siger det sig selv. Men jeg fortæller også nogle gange lidt om historien omkring brætspil og hvorfor det er lidt op i tiden lige nu. Så det vil jeg starte med i dag. Vi kommer også ind på et spil, der hedder Terraforming Mars, og det kan jeg anbefale at vente, hænge ud og høre, for det er et rigtig fedt spil. Men inden vi også begynder, så vil jeg også lige give et tip til dem, der er i Viborg omegn. For hvis man sidder i Viborg, ligesom jeg gør, så vil jeg anbefale, at man, hvis man er interesseret i brætspil, at man går ned på Viborg Bibliotek, som har en masse brætspil. Det er i hvert fald selv benyttet mig af. Det er ligesom en fed mulighed for at prøve nogle spil af, inden man køber dem. Nogle af de her brætspil kan godt være en lille smule dyre, især hvis man ikke har prøvet dem før og ikke ved så meget. Så det kan være, at man kan tage ned på biblioteket og prøve, og så kan man prøve det forskellige. Og så kan være, at man kan finde et yndlings og så købe det, hvis man synes, det er fedt. Eller så kan man bare tage ned på biblioteket. Det er i hvert fald en rigtig fed ting, de er begyndt at have mange biblioteker rundt omkring landet, men især Viborg Bibliotek ved, at jeg har en masse, så det kan jeg anbefale. Der er også nogle gange, man kan spille brætspil med andre, så der er også ligesom det sociale element, at man ligesom kan gå ned og opleve det. Så det kan jeg varmt anbefale. Hvis man vælger at købe et spil, så kan jeg godt anbefale, at hvis man sådan lige er blevet varm på hele den her genre med brætspil, så er det nemt at købe en masse forskellige spil. Men tit så kan det måske lidt betale sig at købe et ad gangen, og så måske have det noget tid, til man lige har spillet det en del, og så måske gå videre til et andet. Ellers så er man med at have en masse forskellige spil, der ikke rigtig får, man ikke rigtig får spillet og ikke rigtig kommer ind i, og det er sådan lidt en skam. Men det er i hvert fald bare min personlige holdning, det kan man jo gøre, som man vil. Det, der ligesom er interessant ved brætspil, det er, at det er noget, som er blevet mere populært. Og det er blevet mere populært i takt med andre ting, som også er blevet populært. For eksempel det der med, at folk godt vil tilbage til det fysiske. Det kan man for eksempel se, når der er flere, der begynder at købe plader, altså LP'er, i stedet for at streame. Altså, der er stadig helt klart fedt, der streamer musik på computeren, men der er flere, end der var for 10 år siden, der køber LP'er. Så det er en stigende tendens. Og det samme er med brætspil, så man kan spørge sig selv, hvorfor er det, at folk er, at det her er blevet populært, når det er sådan egentlig en gammel ting. The Guardian, en engelsk avis, de lavede en undersøgelse i 2014, der viste, at i årene op til 2014, der var brætspillet steget med 25-40% hver år. Og det er jo helt vildt, en helt vild stigning egentlig. Og de kom også med forskellige grunde til, hvorfor. Det kan man i hvert fald gætte sig til, hvorfor. Og en ting er det her med, at folk de måske gerne vil tilbage til det fysiske. Men det sørger måske ikke så meget, hvorfor de ønsker det. En anden grund, der måske godt kunne være, det var det her med, at der er faktisk også begyndt siden, især efter 2010, sådan i 10'erne, er der begyndt at komme mange digitale versioner af brætspil. Og det har måske gjort, at en ny sådan andel af det, man kalder gamer, altså folk, der sidder og spiller på computeren, de har fået øjnene op for, at de her brætspil er ret sjove, så det kan være, at man har downloadet brætspil på nettet, og så har spillet det på ens computer, eller ens iPad, eller telefon, og så har man finder ud af, at det er egentlig ret fedt, det her spil, men kunne det ikke også være sjovt at sidde med brikkerne, og sidde med det fysisk, og måske sidde med nogle andre venner i samme rum, og så det kan være grunden til, at man ligesom har fået øjnene op for det på den måde. Det kan også være, fordi at internettet er blevet en stor ting, og så har i takt med internettet blevet en stor ting, så er der også kommet mange blogs, og forskellige folk, der har skrevet om de her spil. Og det kan være, at man har set nogle film på YouTube også, altså sådan folk, der har reklameret for nogle spil. Så på den måde har det også været nemmere at snakke om, og ligesom at dele ud af de her mange nye spil, og snakke om, hvorfor det er fedt. Og på samme måde så er det måske også nemmere, fordi man på grund af online shopping, og det tror jeg også har været med til at gøre det populært, fordi at i stedet for, at du skulle rundt til mange forskellige steder og lede efter mange forskellige spil, så er der mange online shops, hvor du kan gå ind online og så bare købe alle de forskellige spil. Der er mange, der har dem alle sammen efterhånden. Så det kan også være en grund til det. En helt anden, eller måske en tredje grund, som jeg tror er rigtig vigtigt, det er, at der er kommet så mange høje kvalitets spil ud sådan i forhold til før i tiden, fordi det netop er blevet mere populært. Der er lavet nogle rigtig sådan, der er nogen, der har været rigtig innovative, når de har begyndt at lave spil og spildesign. Så det har også gjort, at der er et overflod af gode spil, og det tror jeg også er med til at gøre det mere populært. Så selvom der er en masse gode gamle spil, altså som Matador og så videre, så er der kommet rigtig mange nye spændende ud, så det kan godt betale sig at være lidt sådan nysgerrig og måske undersøge nogle af de her nye her. En ny tendens, som brætspil
og brætspil og videospil sådan set er indgået i, som også kan være med til at gøre det mere populært, det er, at man ligesom låner fra hinanden. Så for eksempel, hvis du har spillet PlayStation eller Xbox eller noget, så kan det være, at der er nogle elementer, der ligesom er taget fra brætspil. Omvendt så kan det også være, at nogle brætspil har taget nogle lidt mere sådan, nogle mekanikker eller nogle idéer fra computerspil. Og selvom man måske regner med, at brætspil og PC-spil, eller hvad man kalder det, det er deres fjender, så har de ligesom også været med til at give til hinanden. For begge har på en eller anden måde goder. Altså for eksempel brætspil, det er jo en af de store goder ved brætspil. Det er det her med, at man kan samle en flok af ens venner. Computerspil, de er gået lidt mere over i, at man sidder alene, og det kan godt være, at man spiller online mod nogle andre, men så sidder det typisk et helt andet sted, et andet rum. Så der er der nogle moderne computerspil eller konsolspil, hvor de også har taget det der ligesom tilbage med værdien i at sidde sammen, og hvor man kan spille flere på samme konsol. Noget som brætspil selvfølgelig også kan, men som måske videospil kan i højere grad, det er det her med, at de kan skabe en verden, du kan indleve dig i. Det kan være, at du har spillet World of Warcraft, hvor du kommer ind i en helt ny verden, en anden dimension, eller du har spillet krigsspil eller noget, hvor du kommer ind i en verden fra fortiden af. Og det er jo ligesom noget, videospil kan være rigtig gode til. Og på samme måde, så selvom udover at låne fra hinanden, så er der også nogen, som jeg også var inde på før, som decideret kopierer, altså hvor at man måske har et brætspil, som er blevet til et computerspil. Der kan man for eksempel nævne Ticket to Ride, eller Pandemic, som jeg også har vist i brætspilsklubben, og så også Through the Ages, som også har været et før en afsnit. Og på den måde, så kan det ligesom blive en gateway, altså en ting, der leder hen til rigtig brætspil, at man spiller det på computeren. Der er også en lidt anden sådan sjov genre, det er det her brætagtige spil, som man kun kan spille på computeren, altså som ikke er brætspil, men som måske minder lidt om genren. Og der er et rigtig populært, det hedder Hearthstone, og det er de samme, der har lavet World of Warcraft, altså Blizzard, der har produceret spil, og det er rigtig populært. Og det er et kortbaseret spil, hvor man skal duellere, og man har et sæt kort, lidt ligesom måske Yu-Gi-Oh! Eller andre spil, eller Pokémon måske, hvis man har spillet det. Et sted, hvor brætspil har taget nogle idéer fra videospil, det er for eksempel et spil, det hedder XCOM, og der har de faktisk en app, du kan downloade til din telefon, og så kan den ligesom være en kompagnon til spil. Du har et brætspil, fysisk brætspil, du er rundt på, men den her app, den kan man bruge, og så kan den måske finde på nogle nye regler, eller nogle nye sådan events, der sker i spillet. Så det kan tilføje noget ekstra tilfældigheder ved hjælp af computeren på den måde. Noget, som hvor brætspil måske brillerer i forhold til computerspil, det er det her med, at mange computerspil, det er begyndt at være sådan, at man ikke bare køber det én gang. Det er jo ikke ligesom i gamle dage, hvor man gik ned og købte en CD, og så havde man ligesom spillet. Nu er der desværre, eller vil jeg i hvert fald mene, det kan blive lidt problematisk, det kan også være en god ting, men nu er der i hvert fald kommet mange computerspil og konsolspil, hvor du køber måske en del af spillet, og så kan du ved at bruge flere penge, så kan du købe, så kan du låse op for andre områder af spillet. Det kan være, at der er en bestemt spilform eller et minispil inde i spillet, som du kan få lov til at spille, hvis du betaler penge. Eller det kan være, at du får nogle våben, der giver dig nogle fordele. Eller det kan være, at du får nogle skins, som det populært hedder. Altså, hvis du har en karakter, så kan du købe et skin, som gør, din karakter ser anderledes ud. Så nogle spil, der vil man faktisk kunne gå så langt at sige, at man køber et halvfærdigt spil, hvilket jo sådan er lidt trist på en eller anden måde. Det kan i hvert fald også være problematisk. Og sådan er det jo ikke med brætspil. Der ved man ligesom, når man går ned og køber brætspillet, så har man spillet. Man kan godt købe en udvidelse, men typisk så har man ligesom hele spillet, når man køber det. Og det er en af de ting, jeg så også synes er fedt ved brætspil, på en eller anden måde. Men ja, det var sådan set lidt historie. Vi skal også kigge på et spil, som vi gør i brætspilsklubben. Og i dag så er det som sagt Terraforming Mars. Terraforming Mars, det er sådan ideen til spillet. Det kommer faktisk fra en reel sådan tanke, som nogen har haft i sådan de fysiske folk, der arbejder med fysik og planeter og astrologer osv. Og der terraforming, det betyder ligesom, at man tager Mars, altså planeten Mars, og så gør man den bovenlig, eller hvad man siger, man gør den beboelig, tror jeg måske er det rigtige ord til det, ved at gøre det, der hedder terraforme, hvor man bruger nogle forskellige metoder, der gør den beboelig. Og det er også det, spillet handler om. Men det er faktisk bygget på en reel idé. En af de frontløbere i den her snak, det er en, der hedder Elon Musk, som du måske kender,
som har lavet, han har lavet Tesla bilerne, og han har også lavet, han har også lavet SpaceX, som er et rumfirma, der laver raketter, privat firma. Og han snakker om, at han tror godt på, at man kan terraform Mars i, faktisk ved at lave noget så radikalt som at bombe planeten. Og det er ikke gå ind i sådan mere specifikt, hvad det sådan det fysikken er i det, og hvordan, om det er muligt og så videre. Men jeg synes bare, det er sjovt at nævne, at det her spil ligesom bygger på de her idéer, som egentlig også er reelle, som mange synes er fuldstændig skøre, hvilket det måske også er. Det kan du selv undersøge, det er. Det er ikke noget, jeg har gået så dybt ind i. Hvis man går ind på Board Game Geek, som er den største hjemmeside, der snakker om brætspil, hvor der er så forumer, man kan snakke med hinanden, så er spillet fået 8,4. Og det er altså rangeret tredjepladsen af alle spil derinde. Så det er et meget, meget populært og anerkendt spil inden for sådan en brætspilskredse. Det er ikke det mest komplicerede spil, men det er alligevel ret kompliceret, så det tager lige noget tid at lære. Så i dag så lad os bare gå overordnet igennem spillet, og lige så du kan få en følelse af, hvad spillet handler om, og sådan, hvordan det ser ud, og måske det kunne være noget for dig. Men jeg går ikke sådan i dybden med det. Man kan være 1-5 spillere, og det er produceret eller designet af en, der hedder Jakob Fryxelius, og det tager cirka 2 timer. Hvis det er første gang, man spiller, tager det typisk længere, og det gør det jo nærmest med alle spil, hvor det er første gang. Men det tager der omkring måske 1,5-2, eller måske endda 3 timer, hvis man er mange spillere. Så det er et lidt længere spil, og en lille smule kompliceret. Men når man først lærer det, så er det et rigtig, rigtig sjovt spil. Men ja, det var sådan set min introduktion til det, så nu vil jeg egentlig godt hoppe over og kigge på spillet, så du ligesom kan få en idé af det. Så Terraforming Mars spillepladen. I ser her æsten herude, hvor I også kan se navnet, og at det er Jakob Fryxelius, der har lavet det. Heroppe ser man ligesom en lille anmeldelse af det, der skriver, hvor godt det er. Det er måske ikke så spændende. Men heroppe står der et citat her. Coming to Mars was a big step. Making it habitable will give us a new world. Altså, at komme til Mars, det var et stort skridt, og lave den beboelig, det vil give os en ny verden. Og det er ligesom også tesen i spillet, at det er det, det handler om. Spillepladen, det er ligesom der, hvor at alting udfolder sig. Og der er sådan 3 hovedelementer i spillet, som ligesom er det, man forsøger at opnå. Når de har opnået et bestemt niveau, så vil spillet gå ind i det slutfase, og så vil man ligesom finde ud af, hvem der har gjort det bedst. Det, man skal forsøge at gøre for ligesom at gøre Mars beboelig, som er de her hovedelementer, det er, at der er en Celsius, altså grader her, hvor man skal ligesom op og have et gradniveau, der giver mening. Og så er der oxygenniveau, altså fra 0 til 14%, som man også skal kunne have på et ordentligt niveau. Og så er der vand her. Der er 9 vand, som skal fordeles rundt på. Det kan man se, at der er nogle blå her, der skal fordeles rundt på, før at spillet det går ind i det slutfase. Og der har man ligesom de her 3 markører, og så man går hen ad i spillet, så vil de ligesom flytte sig. Så der tæller man der, og den sidste markør, den bliver brugt herover. De herover, som er rundt om hele pladen, det er ligesom markører for generationer. De går helt op til 100. Så hver tur, altså når alle spillere har gjort en tur, så skifter generationen, og så går det ligesom videre på den måde. Man har også en spilleplade, altså hver spiller har ligesom en personlig spilleplade, som viser, hvad man har. Her har man overblik over, hvor mange penge man har, og hvilke forskellige elementer man kan gøre. Når det er ens tur, så kan man nemlig gøre forskellige ting. Man kan spille et bestemt projekt, som kan give en forskellige ting. Dem ser vi herop. Det gør, at man for eksempel har et Ironworks-projekt. Det er ligesom en aktion, hvor man bruger 4 energi, og så får man 1 stål, og man får et, og verden den stiger ligesom i oxygen. Og så får man point for det. Jo mere godt man gør for at udvikle Mars, jo bedre. Så selvom man er flere spillere, der spiller mod hinanden, så gør man faktisk den samme verden bedre. Så det handler om at gøre den verden bedre, bedst, altså Mars bedre, selvom man kæmper mod hinanden. Så man har det samme mål, sådan set, selvom man er imod hinanden. Så det er en ting, man kan gøre, det er at spille et projekt, som kan give forskellige ting.
Man kan også lave noget varme om, man kan også lave noget energi om til varme, som så gør, at grænne stiger her. Det er også noget, man kan gøre. Man kan også betale, man kan også finansiere en award. Og hvis man finansierer en award, så kan det være, at man for eksempel siger, okay, jeg synes, der skal være en award for, hvem der er den bedste videnskabsmand, så scientist. Og så slut i spillet, så vil en så få den her award. Og det er den, der er den bedste scientist, så får man så ekstra point og ekstra penge. Men det er jo ikke sikkert, man er det, så man satser jo lidt. Så det sats, det kan man også. Man kan også aktivere en handling på et kort. Det afhænger også lidt af de her kort heroppe. Og så kan man også så vil man også godt kunne ændre på andre forskellige ting her. For eksempel man også kunne lave noget grønt, altså nogle træer og så videre. Det skal man ikke nødvendigvis gøre for at vinde spillet, men det er også noget, man kan gøre. I starten så skal man så vælge et firma, fordi at ideen er, at der ligesom er forskellige firmaer, der prøver at forme Mars. Og der er mange forskellige end dem her, men det er lige to. Så vælger man to, eller man får trækket to tilfældige kort, og så vælger man den bedste. Det kunne for eksempel være United Nations Mars Initiative, og de har nogle bestemte goder, de kan gøre. Så de her firmaer, de har forskellige muligheder for at spille på. Så det vælger man ligesom i starten. Og det er ligesom også hoveddelen i det. Man får også 10 projektkort, det er jo dem her, som jeg fortalte om før. Og de er også ret essentielle. De kan nogle forskellige ting. Men man også altid kunne lave nogle standardprojekter, som er herovre, de er tilgængelige for alle. Og der, hvis man for eksempel har 23 guld eller penge, så kan man lave et stykke træ, og så placere det her et sted. Så det er sådan ligesom det råderum, man har, og det er sådan set hovedelementerne i spillet. Så det er en lille smule avanceret at lære i starten, men når man først får det lært, så giver det hele ret gode meninger her, ret godt sammen. Ja, det var alt vi nåede i dag. Jeg håber måske, at jeg kunne skabe en ny interesse for brætspilsgenren generelt, eller om du måske, hvis du allerede er inde i brætspilsgenren, så måske har lyst til at kigge på Terraforming Mars. Det er i hvert fald et ekstremt anbefalesværdigt spil. Hvis du har lyst til at kigge på nogle af de andre spil, så kan du gå ind på TM Midtjyllands Facebook eller YouTube-kanal, hvor at jeg har en del afsnit i brætspilsklubben, hvor at du kan se mange forskellige genrer af brætspil, og ligesom få en følelse af, hvor bred den her sådan bølge egentlig er. Så det var sådan set alt vi nåede for i dag, så tusind tak for at du så med, og på gensyn.